Hejsa, Ikumene her. Vi har alle sammen set alle mulige Wish-videoer rundt omkring på YouTube, dansk, engelsk, everywhere. Wish er en kæmpe stor ting, som har revolutioneret den måde, vi shopper online på. Revolutionerer måske så meget sagt, men vi synes i hvert fald, det er sindssygt sjovt at købe alle mulige små himstergimser hjem. Se om de overhovedet virker, se om de lever op til billederne, se om de lever op til beskrivelsen, og se om de overhovedet ankommer i Danmark. Men jeg har tænkt på, hvad nu hvis man køber nogle af de ting, der er lidt dyrere? Nogle af de ting, som for eksempel koster 1000 kroner? Er de så gode, eller er de stadigvæk lort? Fordi 1000 kroner er alligevel mange penge, så hvis jeg bruger 1000 kroner på noget, har jeg så spildt 1000 kroner? Og stadigvæk fået noget mega lort, og er det bare snyd og humbug det hele? Det skal vi kigge lidt nærmere på i dag. Jeg har nemlig bestilt 3 droner hjem fra Wish i 3 forskellige prisklasser, og nu skal vi altså teste, om de lever op til det, de skriver inde i deres annoncer. Fordi i virkeligheden, så ved man jo faktisk, at mange af de produkter, man køber til dyre domme, altså alle mulige telefoner og gadgets og ting og sager, de er jo lavet i Kina. Så hvad nu hvis, at man rent faktisk kan få fat i nogle af de ting fra Kina, men bare få det til produktionsprisen, uden at de danske forhandlere skal have alle deres penge, så kunne man måske godt rent teoretisk få noget teknologi, som var lige så godt som det, vi betaler 12, 13.000, 14, 15, 16, 17, 18, 19.000 kroner for. Jeg glæder mig så meget til at komme i gang, og det ved jeg, at jeg derude også gør. Men jeg synes lige, vi skal tage et kig på setupet. Prøv lige at kigge omkring. Altså, jeg er faktisk online på Twitch næsten hver dag. Så hvis du ikke allerede følger med derinde, så hop lige ind og se. Det kan være, jeg er online lige nu faktisk. Og så kom ind. Også selvom du måske ikke går op i computer og Twitch og sådan noget. Ja, så har vi altså mega mange sjove diskussioner og ting gang kørende i chatten. Og der er mega meget interactive. Jeg er blevet kæmpe Twitch freak. Og det synes jeg bare lige, I skal vide, for jeg har ikke rigtig offentliggjort det nogen steder, men jeg har virkelig, virkelig været online meget. Så det vil jeg bare lige sige. Men nok om Twitch, jeg håber vi ses derinde. Husk selvfølgelig også lige at abonnere på YouTube-kanalen. Vi er næsten på 250.000 subscribers, så det kunne være sindssygt at ramme 250.000 subs. Så det er nice. Og selvfølgelig 10.000 likes på den her video, så laver jeg en mere, hvor jeg tester dyre ting fra Wish. Så hvis der kommer 10.000 likes, god knows, fordi det er rimelig peberet i prisen, så jeg ikke har lyst til at bruge tusindvis af kroner på at købe lort hele tiden. Men nu skal vi til i gang! Den har jeg glad længe. Her er dronerne simpelthen, 2 af dem i hvert fald, og de er så kommet uden en kasse. Den ene har bare lige tapet sådan en her på. Det her, det er en holder, sådan en pump, kan man sige, som det er i. Og så er dronen her i, og de er så kommet uden nogen kasse. De har simpelthen sparet grafikken væk. Den eneste drone, der er kommet med kasse, det er den her, og den er faktisk også den dyreste af dem, vi har købt. Jeg synes, vi skal starte med lige at kigge på, hvad for nogle droner, jeg egentlig har købt. Herover har vi den første drone, jeg har købt, og det er, den ligner en Phantom, tror jeg, den hedder den her. Yes, reklame til sådan herude. Det er en Phantom 4 upgrade endda. Den har efter den her sine 30 minutters flyvetid. Den har 7 km range, hvilket jeg overhovedet ikke tror på, kan det altså gøre. Det næste, vi kan se, den har her, det er, at den har altså 4K 60 fps. Okay, og så tænker jeg jo, 4K 60 fps, okay, så bliver det ikke bedre. Den koster kun 200 kroner. De skriver, at den koster 2.600 for ny. Men det er fordi, der er forskellige versioner, du kan købe af den, som du kan se her. Du kan faktisk få en uden kamera og uden batteri. Det vil sige, at du får en fuldstændig ubrugelig drone. Og så går den så op i pixel size og op i, hvad man vil have. Og nu har jeg faktisk taget den dyreste, som er en 1080p HD-kamera. Og det er jo så åbenbart det, de kalder for deres 4K-kamera. Den får sig forskellige farver, og man kan se, den ser umiddelbart mega fin og frisk ud. Den har vi simpelthen købt, og den ser simpelthen sådan her ud, og den er kommet i den her kasse. Den vejer ikke en skid. Den næste drone, vi har købt, det er den her. Den er lidt mindre i pakken, og den har så kostet mig 400 kroner, lige knap 372. Og for ny, der skriver de altså, at den kostede 7.355. God knows. Det som det her det er en Mavic Pro Plus New Clone. Fordi det er nemlig kloner tit, de laver dernede, fordi de ser, okay, det er det her, der holder, og så vil vi gerne klone den. Her havde vi en Phantom-klon, og her har vi altså en Mavic-klon. Men se nu lige... der var da godt nok lige en flue der, hva'? Men se nu lige den her reklame her. Altså, det er 4K Ultra HD ifølge den her. 60 minutters flight time. Men grunden til, at de skriver, at der er 60 minutters flight time, det er faktisk, fordi der er 3 battery packs med, og det er 20 minutter per battery pack. Og så skriver de selvfølgelig også, at man får en gratis pouch med, altså en pung til at have den i, og det har jeg selvfølgelig også fået, hvilket er lækkert. Og igen, der kunne man altså købe den her i forskellige varianter, hvor der blandt andet var en uden kamera overhovedet. Så ved jeg ikke lige, hvad man skal bruge dronen til, men... Og jeg forstår det heller ikke helt, fordi normalt, når man laver en drone, så vil jeg tro, at det hele var en del af det samme. Men det er det jo bare ikke. Det er jo bare... Jeg forestiller mig nærmest, at de bare har en drone, og så... Ja... Who the fuck knows?
Så kan man få en uden kamera, man kan få en med 720 kamera, og så kan man få noget med 200 watt og 500 watt og 4K wifi kamera. Og det er jo det, vi skal have. Vi skal selvfølgelig have det dyreste af det dyre wifi kamera. Den har kostet 372 kroner, og den er altså bestilt, den er allerede kommet. Boom. Den tredje drone er den, vi ser her, og det er faktisk den dyreste af dem, og der kan man se her, der kunne man få nogle forskellige varianter også, men vi har altså valgt at tage den dyre af dem til 500 kroner, og det her, det kunne jo teoretisk set være 500 kroner ud af vinduet. Jeg vil sige, i alt, der kostede det 13, 14, 1500 kroner det her at få sendt, så det er stadigvæk sådan lidt peberet i prisen. Det kan godt være, næste gang, jeg skal prøve at købe nogle ting, der rent faktisk koster 1000 kroner eller 2000 kroner, det er bare sådan lidt, hvis det bare er noget fucking lort, man får. Så jeg synes, 500 kroner på Wish, det synes jeg allerede er rimelig heavy. Men det, jeg har bestilt, det er altså den her, og det kalder de en SG106 Dual Camera. Der er altså to kameraer åbenbart i den her. Fuld HD, 4K, 4K Ultra HD, to batterier til 20 minutter each. Det virker som om, at det højeste, man kan få, sådan, det er 20 minutters battery time. Og det ved jeg ikke, om det også er i de rigtige droner, det må jeg lige skrive ned under, om det også er normalt. Og det er altså den her, og den har de simpelthen valgt at sende rent faktisk med i en kasse, hvilket jeg synes er rigtig fedt. Og det er endda engelsk, det der står på den, der er smartphone control, der er det ene og det andet. Nu gider vi kigge med på computeren. Så skal vi i gang her med den første drone til 208 kroner plus fragt selvfølgelig. Jeg vil åbne den med min Konami pen, jeg har sådan en Yu-Gi-Oh! Pen her. Og forresten, ind på min gaming kanal, der har en konkurrence i gang, hvor man kan vinde 10 af de her booster boxes. Så hvis du godt kan lide Yu-Gi-Oh!, så vil jeg bare lige sige, der er meget meget kort tid til den konkurrence, den ophører. Det eneste du skal gøre er, ja, gå ind og se min seneste Yu-Gi-Oh! Video inde på min gaming kanal. Der ligger link til det hele nede i beskrivelsen, så det kan du tjekke ud bagefter. Nu skal vi altså til at kigge på den her fucking drone, fordi det er det handler om. Cool. Det er ikke meget sikring, der er på sådan en her. Her har vi den. Ved første øjekast, så tænker jeg, det ligner et stykke plastiklegetøj. Dronen er her. Controller her. Bum. Den ser sådan noget. Igen. Virkelig, virkelig, virkelig noget plastik. Den rasler nærmest bare hinanden. Jeg kan slet ikke forestille mig, at den her, den skulle kunne styre noget, som flyver. Det er seriøst ligesom at holde et stykke legetøj i hånden. Og så har vi en clam, som jeg ikke aner, hvad jeg skal bruge til. Fordi den kan da i hvert fald ikke sidde på den her. Okay, det bliver spændende at se, om jeg hugger for det her til du. Her er der simpelthen kameraet. Så det er jo til, det er sådan lidt et samlet selv sæt. Et lille bitte kamera her. Som heller ikke vejer mere end 2 milligram. Så har du selvfølgelig din kinesiske Bose-anvisning. Og den har de heldigvis valgt at lave på engelsk også. Fordi det får jeg eddermame brug for. Det bliver et større projekt, end jeg troede det her. Her er der nogle vinger, sådan nogle bounce. Jeg tror, ja, det er nogle, man sætter på siden, så man ikke kommer til at flyve ind i noget og crash den. I er selvfølgelig med. Og så har du faktisk her, okay, rimelig lækkert. I den lille pose, der har du en lille skruetrækker, sådan at du kan arbejde med din, det er en lille stjerneskruetrækker. Og så har du simpelthen en lader her, og det var det, jeg var så bange for. Hvor fanden er batterierne? Okay, batteriet det sidder simpelthen allerede i den her. Jeg ved ikke om I kan se det, men lige her der er faktisk en plug. Så det er i hvert fald en, hvor du ikke kan skifte batteri på. Ej, det bliver virkelig sindssygt at se, om den her når kan flyve. Det der jeg er rigtig glad for, det er, at de har sendt en USB-oplader med til flyveren her. Fordi at normalt, når du kører noget fra Kina, så kan du ikke være sikker på, at du får et stik, der passer. Så kan det være sådan et eller andet mærkeligt kineser stik. Og nogle gange, da jeg købte LED-lys, der var ikke engang nogen ende på ledningen. Så skulle man selv til at fucking være elektriker og sætte en fucking ledning på. Men jeg fik det da godt nok til at virke. Det der stik, det passer i hvert fald ikke ind i det her hul her. Er det en wifi-kamera det her? Hvordan fanden styrer man? Altså det er sikkert vildt det her kamera. Altså, hvis det her det dur, så er jeg virkelig imponeret, fordi jeg sidder seriøst med 4 stykker plastik her. Hvis det kan flyve og filme og tilslutte til min telefon, I will be very impressed. Lad os lige se, hvad der smider med til her. Okay, jeg vidste ikke, at der var sindssygt 1000 milliarder små skruer i os. Hvorfor har de... Nu ligger de selvfølgelig over det hele. Okay, efter en lille kamp nu, har jeg simpelthen fået sat alle remedierne på. De her små, bitte skruer, der sidder herinde. Ja. De tog kun, en halv time at få i, og jeg var ved at slå mig selv ihjel 4 gange. Og plus, jeg var ved at presse den så hårdt ned mod bordet til sidst, at jeg troede, den knækkede. God start. Det er egentlig meningen også, der skal sidde en skrue i hver af de her bouncers her, så den ikke rammer væggen. Men dem tænkte jeg, at de sidder fint fast, så jeg kan ikke se hvorfor.
Så det gider jeg ikke bruge min tid på. Nu skal vi prøve at se ind i den her remote controller her. Er det ikke rigtigt? Altså, okay, det er bare alle knapperne, der ryster. Der er sæt. Okay, der er... prøv lige at tjek. Helt ærligt, prøv lige at tjek, hvor mange knapper der er her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Der er 19 knapper. Hvordan skulle... Hvad kan den af 19, hvor 19 knapper er nødvendigt? Og fuck, hvor bliver det svært at lære. Spørgsmålet er, hvordan fanden får man den her til at connect til den der? Jeg tør slet ikke tænke på det. Kameraet her er lidt sjovt, jeg ved ikke, om vi kunne se det ordentligt før, men det er altså kameraet, som har nogle stik her, som går ind til selve dronen. Og så har den her om bagpå sådan en lille jetpack, den har her. Jeg går ud fra, at det er til signalet, så den rent faktisk kan få signal ned til jorden, hvor Q han kommer til at stå. Det er fedt. Men det, der ikke giver mening endnu, det er, hvorfor de har givet sådan en holder her med. Fordi, hvor der er for det første ikke noget at montere den med, og for det andet ikke noget at montere den på. Så kan du godt se, så har vi et problem. Hvis vi lige hurtigt skal tage og kigge på brugsanvisningen til den første, så er det faktisk ikke så slemt, som jeg turde have frygtet. Du kan se, at de har sendt en QR-kode med her, ind til Android og ind til iOS, som du selvfølgelig, som du bare scanner, og så downloader den faktisk en app. Så står der her, hvordan du tilslutter til det wifi, den skal på, og så står der allerede hernede, hvordan man begynder at lave sådan nogle gestures, for det er åbenbart sådan noget med, at selv den billigste af dem, den kan reagere på. Vi skal i gang med drone nummer 2, som er vores mellemprisklasse drone til 372 kr, og det er en klon af en Mavic Pro. På ydersiden sidder der en lille pung. Lad os lige på at tjekke sådan en ud, hva? Og der er fast. Ligner en legetøjs toilettaske. Så når du ser det på billedet der, så ser det jo virkelig legit ud. Det ligner sådan rigtig en kuffert, og når du får det, så er det bare sådan en... Se lige hvor tynd den er. Det er virkelig noget lort, men det er også bare noget ekstra, der har været med. Okay. Jeg sagde med sendt klistermærker med. Nice, de er syge nok. Make your drones personalized. Her ligner det faktisk ikke et stykke legetøj. Det her, det ligner faktisk en professionel drone. Controlleren ligner en mega gangste militær controller. Og så er der sådan to bip bip bip, man lige slår op der. Og den føles, den ryst, der er lidt ryste knirken i den. Men føles umiddelbart meget mere professionel end den anden. Sådan her ser den ud. The one and only drone, og det ligner jo et rumskib, og det er fedt, mega fedt. Jeg ved ikke, om man skal slå dem her ud manuelt, eller om den selv gør det, dronen. Okay, dem skal man selv slå ud, okay. Præcis det samme som før, bortset fra, at de har givet os et ekstra batteri med, og det er så der, hvor de skriver, at der er 40 minutter, og de har faktisk skrevet, at der er 60 minutters flight time. Det er fordi, der er to ekstra batterier med. Okay. Det er ikke helt det samme batteri som den til 1'eren. De her batterier, de er større, så derved vil jeg nok også tro, at det her batteri er mere effektivt. Det er præcis det samme opladerstik og de samme remedier, der er i. Så jeg tror måske, det er den samme fabrik, der laver de her to droner. Lad os tage et hurtigt kig på dronen her. Umiddelbart, den vejer mere, den ser mere professionel ud. Og så er kameraet selvfølgelig indbygget i den her. Så lige her, der sidder kameraet simpelthen et kamera, der ser ud til, at man kan dreje op og ned. Spørgsmålet er, om man kan dreje den til siden. Det ser ikke ud til, at man har muligheden for at dreje den til sidelæns. Det ser kun ud til, at man har muligheden for at dreje den op og ned. Men så kan man selvfølgelig få dronen til at rotere i stedet for. Så I guess, det er nok ikke, at det bliver noget problem. Så er vi altså klar til at tage et kig på den dyreste af dronerne. Den her drone har kostet 514 kr. Og er altså ikke en klon af en Mavic eller en Phantom, men er simpelthen dens egen originale drone. Så har den to kameraer også, som på en eller anden måde skulle være nice. Og så er det altså også den eneste af dronerne, som kommer i en papkasse med billede på. Hvilket gør den en smule mere legit. Jeg mener også, det her var den første, der kom, og den blev faktisk sendt fra Sverige. What? Til forveksling. Den dufter godt. Den lugter sådan af messe på en eller anden måde. Hvis jeg ved, hvordan det lugter. Jeg må godt nok indrømme, at selve, hvad hedder det, joystickene, de bliver godt nok mere og mere fancy for hver gang. Og derop. Når den skal foldes ud på en eller anden måde, jeg ikke ved. Her. Den er altså beregnet til, at man har sin telefon under joysticket, hvilket selvfølgelig er sindssygt smart.
Fordi så når du flyver, så står du jo selvfølgelig sådan her, hvor meget nemmere at styre. I stedet for på de andre, gad vide om det og de overhovedet kan tilslutte til telefonen, faktisk, når jeg tænker mig om. Det må de kunne. Det her joystick her, det er rent faktisk til at fatte. For der er rent faktisk et lille billede ved de forskellige ting, så man rent faktisk kan forstå, hvad fanden det er, der foregår. Og den skal bruge to AAA-batterier, den her. Der er selvfølgelig benene med til, og så er der også de ekstra vinger. Og igen, det ligner præcis den samme lader, som vi... Nej, det er det ikke engang. Okay, vent lige lidt. Hold your horses. Okay, se nu her. Det her, det er i hvert fald et stik, som vi bruger i Europa. Et stik, som vi bruger til vores telefoner i gamle dage og sådan noget. Så det er faktisk et lidt mere legit stik, det her, vil jeg sige. Og her har vi så svinet. Det sorte lyn, den sorte panda, den sorte mambo her. Mandingo. Og jeg er forvirret. Der står simpelthen her under 4K. Så det er simpelthen fordi det her lille kamera, der sidder her, skulle være 4K. Og så kan jeg se hernede under, på bagdelen, eller på maven af den her edderkop her, der har de simpelthen sat endnu et kamera. Og jeg ved ikke, om de to kameraer, de arbejder sammen til at skabe et bedre billede, eller om det bare er to forskellige. Den er allerede mere eller mindre samlet fra starten af den her, og virker også meget robust faktisk. Vejer mere, og det er jo igen, hvis den vejer mere, betyder det også, at den skal kunne trække mere op, så den er stærkere. Så skal vi se, om vi kan få lov til at komme ind i numsen på den, uden at knække noget. Ej, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skulle kunne gøre. Ah, fuck. Altså, hvad fanden? Det virker bare virkelig besynderligt, at de her to skruer her, de skulle løsnes først. Nå, men det ser ud til, at det var det faktisk. Okay, der har jeg godt alligevel smadret det hele. Nej, det er det altså ikke. De har ikke en skid med det at gøre. Hvad der brik lige nu? De her to skruer her, dem skruer vi lige fat igen. Jeg ved ikke, hvorfor det var så svært til at starte med, og hvorfor jeg lige pludselig kunne, efter at have løsnet skruerne. Det var totalt tilfældigt. Batteriet her er fuldstændig anderledes i forhold til de andre batterier herovre. Den her, den sidder rent faktisk fast inde i en omformer. Og inde i den her omformer her, der skal man simpelthen sætte det her stik i, som gør det meget mere betryggende på en eller anden måde. Det virker som om, okay, det her, det er noget, der kommer til at du. Den har jeg virkelig, virkelig, virkelig høje forventninger til, den her drone. Så er det sagt. Nu har vi fået et umiddelbart kig på de her tre droner og vores første tanker. Men nu skal vi altså ud, og så skal de på den store test. Vi skal ud og teste deres videokvalitet, nemlig, og hvordan de flyver, og ja, forhåbentlig er der ikke nogen af dem, der crasher. Se med i næste afsnit. Nej, det kommer. Er den? Den er klar. Den er klar. Jeg flyver. Vi står i et eller andet tårn inden med et sted i Fredericia, som vi lige har fundet. Og nu skal jeg altså teste den første af vores droner her. Det er altså Phantom efterligningen. Den var sindssygt nem at connect. Jeg har downloadet en applikation. Og er sådan set klar til takeoff allerede fra første gang. Vi er selvfølgelig taget afsted hen, hvor der ikke er nogen mennesker omkring os. Fordi vi vil ikke risikere, at det her skrammel falder ned i hovedet på nogen. Så hvis I skal ud og flyve med dronen, så skal I lige huske. I skal have dronecertifikat. Og I skal gøre det sted, hvor den ikke kan gøre nogen skridt på træde. Og så skal I selvfølgelig have dronehatten på. Men nu er vi klar. Prøv at tage et close-up af den der. Jeg har kalibreret den, tror jeg. Okay. Okay. Så langt så godt. Og der er fucking vold langt ned. Okay, vi prøver lige at sende den her sted. En gang mere. Prøv lige at sende den her sted. Okay. Ready for takeoff! Ej, for satan! Okay, vi prøver det igen! Nu giver vi den fuld gas! Prøv at finde med det vinden. Flyt tilbage, måske. Men det er også sindssygt svært at styre, jo! Er det ikke bare ligesom en PlayStation 4? Sådan nu. Okay. Der har min begynder. Okay. Er vi klar? Nej, forstand, du synes. Okay. Vi kan se den. Hvad er det?
Jeg lige kæft, den ikke kan få sig tilbage. Hvor fuck er den henne? Den der. Den er herovre! Åh nej! Åh nej! Hvor er den henne? Den er på vejen ned nogle træer. Jeg kan se den helt derovre. Tilbage, bak, bak. Ja, den er helt derhen. Du kommer jo ikke tilbage. Jeg kan ikke komme ikke tilbage igen. Jeg kan ikke komme tilbage! Og hvis du rammer en eller anden bil. Jeg kan ikke komme tilbage! Hvad? Den er væk, den er væk nu. Det var den bil i dronen, den har vi mistet. Fordi, at lige meget hvad jeg gjorde, så kunne den ikke komme den her vej, på grund af vinden skubbede den her vej. Og et sted derude, der mistede vi også forbindelsen til den, og så, hvad kan man sige, så gik det bare nedad derfra. Men jeg så den lande i træ derhenne, så... Vi går ned. Vi prøver at se, om vi kan finde den bagefter. Men nu går vi lige ned og tester de andre, og så tager vi det altså nedefra, hvor det ikke er... Så windy. Ja, for der er virkelig meget vind herop. Okay. Okay, så okay. Det står der her, den her kan lave flip. Det skal nok blive spændende. Okay, drenge. Vi er klar til at sende drone nummer 2 op. Jeg tror i hvert fald, den er kalibreret. Det kan også godt være, at jeg gør et eller andet galt. Okay. Ja, ja. Den er ikke godt. Ej. Der er noget, jeg siger mig, at vi skal gøre det nedefra. Man får gå i vinden, den. Jamen, det er det. Så bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Ja, ja. Okay. Men grunden til, at jeg ikke kan styre den, det er fordi, jeg kigger på dronen. Jeg skal kigge selvfølgelig på den her for at styre den. Men der er bare ikke noget billigt i den her. Ja, det er også et godt spørgsmål. Fordi det ser ud som om, at når jeg holder telefonen her, så har jeg forbindelsen til selve dronen. Det vil man også kunne se på dronen nu. Men lige så snart jeg går væk, så forsvinder forbindelsen. Så kan du ikke flyve længere væk end på meter, ja. Så jeg kommer i hvert fald til at skulle styre den, uden at kunne se, hvor jeg flyver hen. Kunne noget. Gør det igen. Så gør det igen. Ej, jeg faldt ned af den. Kæft noget bras. Men den kan rent faktisk flippe. Ej, det er sygt nok. Er sådan en billig en. Hvor fanden rundt der har fod hen? Nu forsvinder den. Det er sgu ikke. Hørte du det? Ja. Find, vi skal finde den! Prøv lige vent lidt. Vi kører den. Dronen blev lige... Den var mega sjov. Jeg kunne få den til at lave flips og alt muligt sindssygt. Men lige pludselig, så blev den umulig at styre. Jeg tror, den kom for langt væk fra range, fordi jeg kunne faktisk godt styre den før. Men når man lige så snart kommer ud fra range, så tager den sit eget liv. Og så fløj den direkte ind i busken, og det lød seriøst som et dyr, der blev slået ihjel, da den ramte busken. Ja, den hænger lige der. Den hænger i hvert fald der. Hvorfor fanden, vi skulle filme her, når start, der er meget bedre lys end. Nu dur den! Det er fucking mærkeligt! Vi skal have den op igen, fordi prøv at se, nu dur den fuldstændig, som den skal. Udover at den mangler en fod. Ja, ja. Den kan godt lidt alligevel. Hvor er pisse? Det er mig! Jeg kommer væk! Jeg synes, det er nemmere at styre end den anden, i hvert fald. Wow. Gør det samme igen, mand. Der er et eller andet, men det er præcis det samme sted, at det landt. Nej, det er samme sted igen. En værd drone, ellers kan vi lade dig lige nu.
gjort smadret. Hold kæft, mand. Tænk, okay. Fucking idiot, han er ingenting. Han der, han står bare kørende i træerne. Jeg synes, vi prøver at lette den indenfor der. Jeg prøver det. Ej, jeg tror det ikke, det er dumt. Bare lige, jeg har ikke lange bukser på. Jeg kan ikke gå ind i brandnælderne. Jeg har taget de mindste bukser på til dagens anledning. Jeg troede ikke, vi skulle ud. Der er nogen, der skulle ud og hente den. Jeg troede ikke, vi skulle ud og gå i brandnælder. Må se, hvad? Hvad damage har der sket? Det var, det sad bare sådan her. Nå, det men var det var bare for den. Ja, okay. Den tager sgu ud til at have klaret tre styrt. And place aircraft on service. Turn on the power and remote control. Rise and fall, slow turn. Ja, ja, ja. Hold da mørk, der er mørk derinde. Ah! Altså for helvede! Ah! Fuck, den kører lidt. Jeg kan ikke det. Fly, you bitch! Fly, you little shit! Det, der sker her i de sidste klip, det er altså, at Morten endelig har fået styr på dronen, og ja, så kommer den altså op, og så mister han altså styret over den, og så begynder han altså at flyve ind imod byen. Og det er jo det sidste, vi vil have, for vi vil ikke have, at den letter i nogens have, og vi ikke kan finde den igen, og den er væk. Men den bliver simpelthen ved og ved og ved med at forsvinde. Morten! Og kom, ligger og ligger væk. Morten! Kom tilbage! Tryk på return! Morten, hvad skete der? We lost control. Efter mig og Morten, vi har hygget os derude, og vi desværre må indse, at to ud af vores tre droner, de er altså forsvundet. De var fuldstændig umulige at styre, når de kom op, og der bare var den mindste vind. Så altså, dronetesten er fuldstændig failed. Alle tre droner, noget fucking lort. Men, vi troede, vi aldrig ville finde dem igen, fordi som vi kan se på billederne, altså vi er midt i en skov nærmest der, hvor den lander, og de lander næsten altid op i træer. Men Morten han sagde, lad os prøve at gå ind og kigge, om vi kan finde den. Og så skete det her. Okay guys, I fatter ikke, hvad der er sket. Altså mig og Morten gik, tænkte, okay for sjov, går vi ud og leder efter den. Hvor lå den hen? Åbningen der. Fuck helvede. Så er det random, at der ligger en have, der er 5 meter ind. Vi er fucking lucky. Kan man starte den? Hey, Den dur! Hey, fuck, kan jeg gøre den ikke. Den vinge, der er bøjet, men du har nye vinger. Jeg har nye vinger. Ja. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg ved, at den her video den var sådan rimelig lang, og jeg sætter kæmpe pris på, at du har set med. Jeg synes virkelig, den er mega sjov, den her video. Jeg fucking elsker den, og jeg håber, at vi kan lave nogle flere af dem. Som sagt, hvis der kommer 10.000 likes, så køber jeg nogle flere ting, nogle flere tech gadgets eller et eller andet inden fra Wish, og så tester vi dem, sætter dem to the test. Og så er det altså også, husk, tjek min Twitch ud, IQ Miller, og subscribe, så vi kan ramme 250.000, altså en kvart million abonnenter. Og så har jeg gerne noget at sige inden. Hold jer munter. Det er der en eller anden, der siger. No. I fucking love you, bitch!